Det gode, det sunde og det virkelig sjove. Stil spørgsmål og kommenter på dr.dk/sundhed. Og det er også der, hvor du kan melde dig med et bud på en månedens helt, og sådan en skal vi snart igennem til. Hun ved det ikke, men vi har en skummel-aftale med hendes mand, og lige nu er de på besøg hos nogle venner, hvis alt ellers går efter planen. Og det hele det begynder faktisk med en mail, vi får fra Trina, der bor i Skagen. I 2010, der mister hun sin lillebror, da han tager en overdosis af lykkepiller. Tom, han blev 37 år gammel, han led af svære depressioner. Vores forældre var heller ikke meget bevendt. Vores far var alkoholiker, han døde i 2009, og min mor var også syg og døde allerede i 2003. Så det er en rigtig, rigtig trist mail, men tro mig venner, den her historie, den ender godt. Det lover vi altså. Resten af den her historie, og den her kvinde, der har hjulpet, hun skal også høre hele historien. Hende har vi igennem om et lille øjeblik, hvis vi er heldige. Vi håber, det hele går. Lad os se. Kim Larsen får du først med Dagen Før. En smuk sang med Kim Larsen, det var den, der hed Dagen Før. En gang om måneden kårer vi månedens helt, og det er jo dig, kære lytter, der byder ind med mennesker, som du synes har gjort en forskel. Og nu skal vi så direkte igennem til Charlotte. Og hun ved ikke, at vi ringer. Men vi har nemlig lavet en aftale med hendes mand, Henrik. Lad os prøve at høre, om vi kan komme igennem til Henrik. Ja, nu har vi i hvert fald tastet nummeret ind, og lad os høre, om der sker noget. Hvor er det spændende. Ja. Ja, Charlotte. Goddag, Charlotte. Peter Kvartrup Geisling, læge i Danmarks Radio. Hej. Goddag, undskyld, jeg ringer til dig her på en højhellig lørdag. Ja. I virkeligheden så troede jeg faktisk, det var din mand, der ville tage telefonen. Det er ham, jeg har lavet aftalen med. Men Okay, han sidder også og griner, ja. ja, det gør han garanteret. Men det er fordi, og du skal passe på, hvad du siger nu, fordi nu er du altså i radioen. Okay. Og du er på P4. Og det er fordi, du er månedens helt. Men inden jeg fortæller dig, hvorfor du er månedens helt, så vil jeg gerne høre, hvad er søskendekram? Søskendekram er en hjemmeside for søskende, der har mistet søskende. Både ved selvmord, trafikuheld og sygdom. Ja, og det er en sygdom, du har... det er en hjemmeside, du har startet på baggrund af en historie, hvor du mistede din bror. Ja, min lillebror, han kørte sig ihjel i 2002. Ja. Og der fandt jeg så ud af, at der ikke rigtig var ligesom nogen steder, jeg kunne gå hen, hvor der var nogen, der ligesom kunne hjælpe mig med min sorg. Præcis. Så havde jeg en kammerat, der så sagde, at han synes, så skulle jeg gøre noget ved det, og så startede jeg så det. Ja, og ved du hvad, det er der andre end dig, der har kunne bruge til noget, skal jeg hilse at sige. Jeg har nemlig fået en mail fra Trina, der bor i Skagen. Og Trina, hun mistede sin lillebror på grund af en overdosis i forbindelse med nogle depressioner, og faren drak sig ihjel, og moren døde i 2003. Så hun skriver her, jeg har aldrig rigtig fået tilbudt krisehjælp, og jeg kæmper en allerhulens kamp hver dag. På Facebook, der fandt jeg en gruppe, der hedder Søskendekram. En gruppe for os, der har mistet en søskende. Der kan man komme ud med alle sine tanker og følelser, og der er ingen, som der ikke er andre, der forstår. Man får opbakning og støtte fra ligesindede. Og hvis jeg ikke havde haft alle de her skønne mennesker derinde på Facebook til at læse af på, så tror jeg, hånden på hjertet af min film for længst var knækket. Og hun skriver her, at Charlotte Drue lavede gruppen, da hun selv mistede sin bror i et færdselsuheld. Jeg synes, hun fortjener at blive månedens helt for det her stykke arbejde. Der kommer en masse mennesker til gode, der er i en meget svær situation. Og ved du hvad, Charlotte, vi er simpelthen så enige med Trina. Derfor er du månedens helt. Hvad siger du til det, Charlotte? Hvordan er det pludselig at blive udpeget til at være en månedens helt? Meget rørende, og jamen det er dejligt. Det er glad for, at der er nogen, der ligesom kan bruge det. Og det er der jo virkelig i sandhed, og det her det er bare en, der har fundet på at skrive. Der er garanteret mange derude, som ikke lige har skrevet om det, men som har samme glade følelse over, at du har oprettet den her hjemmeside. Ja, og jeg kan fortælle dig, Charlotte, at nu er det Trina, der har skrevet den her mail til os, men jeg tror, hun har rottet sig sammen med flere af de andre, så de er sådan nogle stykker, der står bag den her krammer til dig. Charlotte, vi har en helt særlig hilsen til dig, fordi når man er månedens helt, så får man en dejlig hilsen med alt godt fra DR's netbutik. Det er DVD'er og CD'er og lækre ting og sager, som du kan hygge dig med, og det sørger vi for, at du får sendt sådan en. Og så vil vi bare sige tak på alles vegne. Tak fordi du finder på at oprette sådan en hjemmeside der kan hjælpe en masse andre end dig selv. Du virker som om, du er lidt rystet endnu, Charlotte. Ja, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige. Ja, jo. Men altså, man bliver altid glad for, når man kan hjælpe andre. Det er derfor, jeg har lavet det. Så det har du gjort. Og husk lige at give ham politimanden, Henrik, giv ham lige en krammer, ham der står bag ved dig. Jeg tror, han får et løs i rørene. Det er også i orden. Tak fordi vi må forstyrre dig. Ha' det godt, Charlotte. Ja, det er godt. Hej. Tak. Hej.
Og måske, kære lytter, så kender du en, der har gjort en stor forskel i dit liv. Lad os endelig høre om det. Du går bare ind på dr.dk/sundhed og fortæller din historie under månedens helt.